Jeg hedder Rune Wilde og er chef for det, der hedder Fritid og Folkeoplysning. Jeg glæder mig rigtig meget til letbanen åbner, fordi vi startede, da det her blev bygget for rigtig, rigtig mange år siden. Der lå det jo uden for byen, og godt tænkt politisk i forhold til, at det gav mulighed for ligesom at bygge ud. Nu ligger vi jo nærmest inde i byen, og det betyder, at parkeringsmulighederne og transportmulighederne i det hele taget er jo ikke fantastiske ude her til. Det er helt almindeligt vejnet, der ligger rundt omkring. Så at få en letbane, der forbinder specielt ind til Banegårdscenteret og bymidten, det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Den største gevinst, det er helt klart potentialet i ikke at skulle have så mange biler herude. Og det er ikke fordi, jeg har noget imod biler som sådan, men der er en sikkerhedsrisiko med mange mennesker, der skal ud af nogle idrætsfaciliteter, samtidig med, at der er mange, der kører i biler i de arealer, hvor folk de kommer ud. Det er klart, at der er sikkerheden langt større på letbanen, at man går derop, bliver transporteret væk, og så er det noget, som er overstået godt og roligt. Jeg tror ligesom alt muligt andet, at man trykker ikke bare på en knap, og så lige pludselig så stopper alle med at køre bil og starter med at køre letbanen. Det er noget, som kommer til, tror jeg, at være noget, der har en eller anden given periode, indtil man har fundet ud af det. Men når man først finder ud af, hvor let de kører, altså hvor let det er at stå på de forskellige steder, og at man har et rejsekort, forestiller mig, sådan, så man let kan komme ind og ud, og der er mange afgange hele tiden, jamen så bliver det en naturlig ting, og så gør det, at det er væsentligt mindre besværligt, når man tager letbanen, end hvis man tager et andet transportmiddel herud.